Goddag, og velkommen til julehjørnet her i december måned. I dag der skal vi kigge på to-do-omskrivning i engelsk. Og med os i dag der har vi jo Oliver og Aves og Emil her. Så det glæder vi os til. Velkommen. Det finder os lige pt. I julehjørnet. Det har jeg sagt. Nej, vi har det ikke. Og vi havde jo næsten nær glemt vores to andre medgæster. Sige velkommen til Oliver Holm og Patrick Grøndahl. Vi glemmer musikken igen. Ja, men som sagt, i dag der skal vi kigge på to-do-omskrivningen. Og den bruges kun i datid og nutid. Og Aves, vil du ikke være så venlig at give mig et eksempel fra datid? Det er sgu godt. Glædelig jul, jo. Også til dig, Trine. Jeg er klar, Emil. Hun hedder jo faktisk Lene, men altså... Jeg vil nu lave en to-do-omskrivning i nutid. Jeg har skrevet, do you ride your bike every day? Og ride er i navneform. Og do er i anden person ental. Ruffe! Giv os et andet eksempel. Ja, tak Aves. Nummer 2 eksempel, det er Does he ride his bike every day? Og det er også i nutid to do. På grund af, at det her det er tredje person ental, og derfor skal det netop hedde Does. Super smart. Og Oliver vil her give os det tredje og sidste eksempel. Ja, det vi har her, det er en datasætning. Did he ride his bike every day? Og det er det, fordi vi har det her, som er i datid, og så har vi ride, som er navneform. Do-omskrivningen, den kan bruges i 3 tilfælde. Og den første, det er et spørgetilfælde. Det kan fx være, do you play football? Eller i en not-sætning. For eksempel, I do not play football. Eller også skal det være en helt tredje tilfælde til en fremhævning. Det kan fx være, I do play football. Yes. Tusind tak, fordi I så med her i dag. Det har været hyggeligt i julehjørnet, som man kalder det. Og hvis I alle sammen synes, vores video er i nogle mærkelige farver, er det fordi, vi har drukket jer alle sammen. Så do not do drug, kids.